Så skal vi lige have tændt bilen. Den gad ikke i første omgang, så prøver vi lige igen. Heller ikke i anden. Tredje gad. Tredje gang er lykkens gang, som man siger. Ja. Så skal vi ud og køre lidt. Kom. Vi tager lige en smartere vej under bilen. Tror I, den der bil kan komme under den der bil? Ja. Jeg ved det. Tror jeg også godt. Og her er den. Igen. Så skal vi lave et trick. Snoretrop. Vil du rejse lidt? Ja. Vi skal lige passe på, at der ikke er nogen biler. Man skal først og fremmest, når man går ud på en vej, tjekke, om der kommer nogle biler. Det gør der så ikke. Når man kører her, så skal man også, fordi hvis der er nogle veje, så skal man, altså så der kommer ud til den her vej, så skal man også selv stikke for langt ned, fordi den er ikke så stor. Ja, man skal lige passe på. Fordi den er lidt svær at se. Ja, så at man skal passe på, at bilerne ikke kommer ud, og så kører den over. Ja, den falder også lidt ind i, det der sorte noget falder også lidt ind, og dækken det falder lidt ind i asfalten. Kan vi prøve at tage et lille flyvehop? Ja. Ja, jeg tror, det skulle gå. Så det hovedet. Så kom den. Det sker nogle gange, men der sker ikke noget ved det. Så skal vi lige have den på. Hvilket er lidt besværligt. Skal vi lige tage den til snortop? Skal du tage den til snortop? Det kan vi sagt. Så tager vi lige en til. Prøv at se, man kan bare blive ved. Så til sidst, så gør den det ikke mere. Men det tager noget tid, så skal vi gøre det, eller skal vi bare se at komme videre? Nu gør den det ikke mere. Skal vi tage et par ture? Ja. Yeah. Skal vi lige tage en tur op ad en kantsten? Kom.
Og jeg vil lige sige det. Den der kan se, den er altså meget højere, end det ser ud til. Prøv at kigge, hvis du kigger nedefra. Den kan ikke se så godt, men den er meget højere.